Vandal? Ja, det må du. Jeg skal prøve at tage det. Det her, det er pizzerne. Jeg tror, du er gået forkert. Ja. Tror du ikke også det? Jo, ekstremt. Men jeg er en pige nu, jeg hedder Helene Hedge. Ja, men vi ved alle sammen godt, at du er rigtig godt. Ja. Du har pøs. Så kan du fandme lære det. Så kan du lære det. Din dreng! Jeg skal lige i buksevalg. God idé! Ja, mand! Tænd vandet. Find det! Haha!